Jeg er lige på vej ned i stien. Klokken er 9:10. Og der sad en del kraver ude på marken, så jeg tænkte, perfekt, jeg vil sætte nogle lokkekraver op. Og så håbe på, at der kom nogle kraver, og selvfølgelig ræv og mårhund. Da vi er på vej herned, der letter nogle af kraverne herude. Og nede i hjørnet af marken, der får jeg øje på et eller andet, der står lige i kanten. Først så tror jeg, det er et rådyr. Så vender den som, så ser det en ræv, og det går op mod, så jeg får sat mig her, for inden de dækket af. Og den kigger faktisk op mod os på et tidspunkt. Jeg skal først have coveret af min kikkert. Jeg skal have en patron i kammeret. Og da jeg lader en patron i, der kigger ræven op. Men i og med, at vi sidder helt stille, og jeg er heldigvis rimelig godt kamufleret. Den er på vej ud efter de der kraver, hvor de har siddet. Jeg tror, den kan lugte et eller andet udefra. Får kameraet sat op og får afgivet skud. Og det er 3 minutter siden, jeg gik ud af bilen. Fantastisk start, det her. Jeg har været så mange gange hernede efter ræv og mårhund, og jeg ved, at der er en rævegrav herinde i juletræerne, men jeg har simpelthen, inden juletræerne er det næsten umuligt at komme på skudhold af dem. Der er så få steder, man kan se noget. Der er nogle få spor. Der kan de luske lige forbi. Nu her, fordi den er blevet slået herude, så kan de komme ud og finde lidt mus og lidt forskelligt, så fantastisk. Lad os gå ned og kigge på den der rev der. Nu ser man, kan finde. Jo, nu har han sporet. Sige, den der V-Max, den gør sit arbejde. Rigtig fint. Jamen, det startede jo fantastisk.